Plus. Hej løjse, velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessin 1400 her. Jeg har en gæst, der spiller med i dag. Det er... Den grimme vulkan. Det er den grimme vulkan. Og der står under KCN 1982, men vi har bare ikke forladet oprettet ham endnu. Så indtil videre, så låner han bare lige en andens profil. Ja, det gør jeg bare. Men hvad så? Hvad synes du om, Minecraft sådan generelt? Hvad kan du lide ved Minecraft da? Jeg kan godt lide, når vi bygger huse og sådan noget. Du kan godt lide, når vi bygger huse? Ja. Vi skal vi ikke... Jeg synes, vi lige kigger rundt om i hans hus, om vi mangler noget. Vi mangler vinduer, kan jeg se. Jeg kan se, at vi mangler vinduer, så finder vi bare nogle vinduer. Okay, det der vinduer der. Der var de. Vinduer. Nu sætter jeg lige glas. Jeg prøver lige at... Jeg ved. Så man kan bygge et eller andet spændende her. Ja. Så, ja, endnu en gang, hvor vi har fået glas. Hvad synes du, vi mangler i vores hus? Jamen, det ved jeg så ikke. Jeg går lidt og tænker på, om vi skulle lave en etage mere her. Nu kan jeg se det ud. Og vi skal lige gøre opmærksom på, at vi har valgt at køre creative mode. Ja. Yeah. Vi kan prøve at lave en... Jeg ved ikke, om man skal lave det, der vi kalder for en tagterrasse. Ja. Yeah. Lige prøve at se, skal vi have et rækværk her, eller skal vi ikke det? Ja. Yeah. Jeg kan prøve, at vi har rækværkene henne. Her i creative mode, der var noget der. Jeg sagde et... Nej, det er low. E3-sejr, sådan der. Skal vi lige huske at vælge den. Sådan der. Laver du en terrasse? Ja. Okay. Den gælder på her, sådan du ved ikke. Så ikke falde ned, det gør ondt. Sådan der. Det er et projekt meget en grimme vulkan, vi har haft gang i her, sådan med at bygge et hus her. Jeg tror, vi startede ud med ikke at være i creative mode, da vi lavede det første gang. Var det ikke sådan? Jo. Og så var vi lige pludselig også og tænkte, nej, det kunne være sjovt at lave og gøre det creative mode, sådan, så vil jeg have alle valgmulighederne. Og det er sådan noget, man vælger, når man jo starter at spille op, så kan man gå ind og vælge, om man skal være overlevelse, om man skal være creative mode, og hvilken sværhedsgrad det skal være, om man skal vælge det. Og det vil sige, at vi har valgt stadigvæk at have let, så det vil sige, at vi vil stadigvæk gerne have, her kan vi sige, ballade af også. Skal vi så også få sætte glas udenom? Ja, vi behøver ikke glas på. Det har vi behøver ikke at sætte glas på. Vi prøver at se, hvad kan vi ellers sætte op? Er der ikke andre sjove ting, vi kan sætte op? Det er rigtigt, man ikke kan lave stemme. Jeg har zombiehoved. Har du fået zombiehoved? Ja. Hvorfor sådan da? Bare gør så. Det ser ud som, du har dårligt. Ja. Prøv at se nu. Godt. Prøv at se nu. Hop. Nu er det større hoved. Smart. Ja. Hold da op. Det er et ordentligt hoved. Ja. Det er ikke smart. Det er meget smart. Jo, det er det. Det er meget smart. Er det rigtigt, at man ikke kan lave stole og sådan noget her i Minecraft? Nej, man kan bare bruge trapper. Man kan bare bruge trapper? Nu ved jeg, hvad man kan.
Man kan lave stole. Det her slags, som jeg er gang med at finde. Klistrestempel. Hvis jeg kan finde det. Hvis jeg kan finde det. Hvis jeg kan finde det. Det var færdigt. Godt. Og så skal jeg bare bruge den. Jeg kigger lige ved det, så er sjovt ting at se. Jeg har sænket en armbold. Se, jeg har lavet en stol. Det er min stol. Det. En jukebox. Det. Det er en stol. Det er sammen at lave stole. Ja, det er smart nok. Ja, kan jeg sidde på den? Ja, det kan du. Fantastisk. Skal jeg ikke lave nogle flere? To, så vi kan nyde i hver. Jeg synes, vi lige laver et bord heroppe. Kan godt. Nå, skal vi lige gøre sådan her. Det er et langt bord. Ja. Hold op. Vi skal have mange. Der skal være mange stole. Hvad siger du? Se. Det er en stor bænkeområde, der er lavet. Det er meget fint. Nu skal vi lige se her. Hvad er det, man laver fakler henne? Hvad er det her? Skal der have noget lys? Hov. Jeg ved selvfølgelig, I kender mig, men det er lige meget. Vi går bare i gang. Så laver jeg lige sådan noget her. Også herover. Bot dot. Og så bot. Nej. Bum. Der. Hvordan er det? Skal jeg gerne kunne se noget hop? Hvad er det? Nå, det er ryglæn. Det er ryglæn. Er det det? Så vi kan læne os. Det er nemlig rigtigt. Ja. Jeg tror lige, jeg vil prøve. Vi går lige ned her. Upti. Der er ikke så meget lys herinde. Det skal jeg lave på. Der er lys på væggen. Okay. Lys der. Der er også lys i vores skur. Der. Der er altså også lys i vores skur. Sådan der. Der er ikke så meget lys, hva'? Sådan der. Sådan der. Og sådan der. Hva? Os. Nu laver jeg lige bordet. En tur nedad her. Upti. Der er ikke så meget lys nedad nu. Det er noget skidt. Skal jeg lave på? Det kan være godt med lys. Der er lys henover sengen der. Henover planten der. Lys i hjørnet. Jeg er i gang med at lave det her. Du er i gang med at lave en... Jeg har lavet bord. Du har simpelthen lavet bord. Hvad er det? Det vil jeg lige opse. Og gå lige op. Op til bom. Og op. Se bordet. Ej, det er fint. Jeg står lige om på bordet. Woo! Danser vi. Hop. Pas på, du ikke forsvinder. Hej hej. Vi ses, vulkan. Halløjsa. Ja, smag. Jeg skal bare til for himlen. Det må man sige. Jeg tager lige en tur ned igen. Hvis den vil give mig lov. Skal jeg lave nogle flere borde?
Jeg ved ikke, du gør. Ja, det kan du måske godt lave. Okay. Jeg prøver lige at se, hvad vi ellers skal finde på. Skal jeg bare lave sådan et lille bord, så vi kan spise? Ja, det er godt. Til os begge to. Jeg har lige sådan en lille forhandling rundt om huset her, så. Der kan sidde fire ved bordet. Der er faktisk seks ved bordet. Den jeg lavede. Det lyder lækkert. Men vi skal vente til gæsterne kommer. Det skal man. Jeg skal finde en måde. Der er kager til hver en gæst. Er der en kager til hver en gæst? Små kage til hver en gæst. Jeg tror, jeg prøver at lave en voldkrav. Småkager. Hvad er det, du laver? Hvad laver til at sende 1400? Jamen, jeg prøver at lave sådan en voldgrav her. Rundt om huset. Sådan under vand. Altså, hvad er det, en creeper? Jeg tænker nemlig på, at det, så kan det være, at de ikke er... Bare rolig, jeg gør det, som jeg kan. Med creeperen. Angreb! Jeg dræbte creeperen. Fantastisk. Jamen, jeg fylder bare på. Okay, han var død. Det er din creeper, var det? Jeg tror, vi vil være der. Er vi ikke? Jeg tjekker lige, hvordan det går i vores skur, deres bindevæv og alt muligt herinde. Sådan er det jo. Det er fint. Så er jo vores eget lille vandfald her også. Det er fint. Mm-hmm. Også. Yeah. Okay.
den her. Åh, oh, den her skal vi bare skrive. Den skal vi bare skrive. Ved du ikke, hvor jeg er? Åh, oh, jo. Jeg er usynlig. Nu går jeg lige hen til dig. Prøv at se. Jeg står altså lige foran dig. Jeg står altså bag ved dig lige nu. Jeg kan ikke se dig. Men jeg står lige her. Kig på min skærm. Ja, det kan jeg godt se. Kan du se den? Jeg kan se din potion, ja. Ja, og det er den. Det er sådan en usynlighedspotion. Den var smart. Den har jeg i skuret. Ej, hvor ser vores hus fint ud, hva? Ja. Prøv at se, hvad der er i skuret. Prøv at kigge ind i vores skur. Der er noget. Se, det er vores hul. Åh, ja. Så falder vi jo ned i det. Og vi ellers dæk den til igen. Ja. Vi er jo lige startet, vi kan ikke allerede slutte den her. Vi kan ikke allerede slutte vores video her. Det kan vi ikke. Prøv at tjekke vores skur ud. Ja, vi havde skur herovre, det rigtige. Jeg er altså meget fin. Jeg har fjernet træet, som der stod. Og prøvede så. Det er den usynlighedspotion. Jeg lægger lige nogle små ting op. Det er det æderkop over, det der. Ja. Yeah. Du går bare tryk trekant. Trekant? Trekant. Rønt kød. Det vil jeg ikke rende med. Det er ulækkert. Bare tryk trekant. Lysegård uld, det har jeg ikke brug for længere. Hvor skal jeg trykke trekant? Bare tryk trekant. Så kommer man det allerede op. Nå, ja, det er smart. Ja, det er meget smart. Ikke. Meget smart. En glas, det er en fin. Nu tror jeg, jeg kan bruge fris af noget her. Obsidian. Sko, nu skal vi bruge. Krudt skal jeg ikke lige bruge lige her. Jo, har jeg ikke lige brug for lige nu. Og den der. Jeg tager lige noget mælk. Og så drikker jeg lige. Ah, nu kan du endelig se mig igen. Du bliver drikket noget mælk. Du drak simpelthen, du drak lige mælk. Spørgsmålet, om vi skal lave en. Og vi skal have sådan. Prøv at se derop. Vil du ikke lige spise? Skal jeg ikke spise? Der er kage, hva'? Ja, der er kage, men vi skal vente til, at gæsterne kommer. Okay. Jamen, der er ikke nogen gæster, jo. De måske kommer de. Det kan sgu vel godt være. Der er selvfølgelig tre kager, og de skal endda også sove ved os. Du kan også bare trykke trekant. Tag lige mine arme af her. Ja. Han. Ja. Jeg suser lige her. Ej, jeg har taget 6 små kager. Jeg kommer til at tage sådan 6 små kager. Det tror jeg, vi laver en. Jeg tror, jeg laver et stort tårn. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så vi kan se vores udsigt. Jamen for eksempel, hvis vi nu skulle komme til at flyve væk herfra, så har vi mulighed for at kunne finde tilbage igen til vores hus. Det der, det er bare et tårn. Ja, men jeg laver det ret højt. Skal jeg ikke sige, at du bare slapper af, og jeg bare bygger? Nej, jeg vil også gerne bygge. Okay. Vi begge to bygger. Jeg bygger bare sådan en lang her. Oh.
Sådan der. Skal vi bygge det længere? Ja, det skal være langt. Håber, det skal kunne ses nu, hvis vi vælger at flyve rundt og udforske verden her. I Creative Mode, selvfølgelig. Og flyver lige herhen. Hov, der er hotellet. Der er hotellet? Det kan vi da bare bo i. Kan vi også. I stedet for i vores... Ej, vi kan bare bygge et kæmpe stort hus. Her oppe på hotellet står tag. Vi kan bare bygge et kæmpe stort hus oppe på hotellet. Jeg kan se dig. Ja, ikke? Ja, det er faktisk meget godt. Jamen, det er en god ting. Skal det være i? Det skal være højt. Skal være lige så højt. Og så går jeg og tænker på, at vi skal sætte fakler oppe i toppen. Hvad hvis vi bygger et himmelhus, hvor vi kan se op fra himlen af? Ja. Hvor vi kan se, hvad der er op fra himlen af, hvor vi kan se skyerne og det der. Et himmelhus, det er altså en god. Ja, vi kan vel lave en trappe nedefra, og så, som kan gå hele vejen op, hvis det skulle være det. Nej, vi kan bare bygge et himmelhus. Jo, men så når man kommer ned, hvis man går ned på jorden. Til at sætte en jordflyver. Ses. Ses op ved månen. Det er her, du er i gang med at bygge. Så langt du nåede. Det bliver et stort tårn, det der. Ja. Men skal jeg også kunne ses, når man kommer flyvende? Også. Hov. For når vi er færdige med det her tårn? Vi vil bare se, hvor højt op er vi. Ikke helt nok højt nok op nu. Vi skal lave et himmelhus. Det tænker jeg. Så vi kan se op fra himlen af. Det var det gode. Vi ses. Er det langt ned, hva'? Ja. Der er meget langt ned. Vi skal vente til, at gæsterne kommer. Så begynder jeg at bygge ud af her. Hvorfor? Skal vi nu lave et himmelhus? Det er nu himmelhus, der skal tage form. Ja, og nu skal vi bare bygge... Hvad falder altså? Det skal selvfølgelig være et bredt hus. En mig. Det skal være et meget fint hus. Det skal være et meget, meget fint hus. Det skal være meget, meget fint. Sådan der. Jeg synes, vi bygger den lidt mere ud af. Hvor stort skal det være? Jo, det vil være værd, er det ikke det? Jeg går lige og tænker på at lave nogle fakler her på tårnet. Så vi kan... For eksempel, når det nu bliver nat, så kan man se den. Så kan man endda se faklerne. Jeg synes, vi også lige bygger et himmelhus sådan, med fakler indeni. Så kan nogen se, at vores hus lyser eller noget. Jeg synes, vi skal have et lyshus, hvor vores hus lyser sådan. Jeg synes, jeg er meget fedt. Jeg har bygget et lyshus. Hvor det hus lyser, så man kan se det. Jeg synes, vi gør sådan her. Jeg synes, vores hus skal se sådan her ud, fordi så kan man nemlig se
ovenfra og nedefra kan man se, at vores hus lyser. Så kan man nemlig se et lyshus, som er nemlig lyser. Det er nemlig rigtigt. Er det ikke fint? Så sætter jeg lige nogle ekstra fakta på her. Nedeunder, så de kan se, at tårnet lyser. Og både... Så den der. Og både husk, at det er fredag. Det er det, der er. Og vi skal have slik og snoller i Minecraft, ikke også? Det kan man også få, jo. Det ja, kan det man. Kan man, hvis vi bygger det. Jeg synes, vi bygger sådan nogle stolper, så vores hus ikke bare ligner sådan noget, så der flyver på en stolpe. Jeg synes, vi bygger nogle flere stolper. Skal vi ikke det til at stemme 1400? Det kan vi godt. Okay. Men når du skal sige mit YouTube-navn, så skal du sige den grimme vulkan. Husk på det. Hvad? Det skal jeg nok huske. Og jeg synes, vi bygger sådan en underetage. En underetage? Det... Under jorden. Så. Nej, hvad hvis vi bygger en mine? En mine sådan. Hvad tænker du på at grave ud? Jeg synes, vi graver ned. Ned under jorden. Ned under jorden. Jamen ved du hvad, det synes jeg, vi skal vente til en anden gang. En anden god gang, en anden video. Så jeg vil sige, at vi vil faktisk sige farvel her, og sige tak for den. Tak for den gang, og som sagt, del, like, subscribe på kanalen. Ja. Og smid nogle kommentarer, hvis I har lyst til det. Så vi ses. Eller skriv. Eller skriv, som sagt, det er rigtigt. Ja. Og så vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt.